Velkommen til Hovedgårds udendørs motionsanlæg. Her ser du kombi-twister. Når du træner i kombi-twister, træner du blandt andet dine skrå mavemuskler og ballemuskulaturen. Du skal være opmærksom på, at du skal have afslappede skuldre og at du skal holde overkroppen lige. Kombi-twister er ideel som en del af din opvarmning. Det optimale vil være, hvis du træner mindst 2 gange om ugen. Almindeligvis bør du starte med at tage 3 sæt af 15 gentagelser. Det vil sige 15 gentagelser, 30 sekunders pause, 15 gentagelser, 30 sekunders pause og 15 gentagelser igen. Og du skal mærke efter, om det føles for let eller for svært. Så kan du eventuelt regulere på antallet af gentagelser, men også på hastigheden i øvelserne. Og husk, det er altid en god idé at varme op, inden du starter med at træne. Og der kan du passende tage en rask løbetur eller gåtur i skoven, som ligger lige ved siden af vores motionsanlæg. Rigtig god fornøjelse.